Er der refill? Nej! Hvad så? Hvem har fået cola? Hej, Gitte. Hej. Godmorgen. Onsdag den 25. september, og vi står her midt i København på Kongens Nytorv station, og så skal jeg lige høre, hvad laver I? Vi skal ud på ja, og hvad skal I mere bagefter? Så skal vi måske se sådan nogle containerskibe. Okay. Jeg tror, det var det, hvad er det bedste ved den her tur? at vi skal shoppe noget. Ja. Eller måske i dag. Nej, det er også, at vi har lært noget til vores, hvis vi skal op i noget i dansk. Jeg vil bare godt shoppe. Okay. Hvad skal I senere i dag, ved I det? Ja, hvad er det, vi skal? Vi skal shoppe, og vi skal se Christiania, og vi skal spise et eller andet sted. Ja, vi skal spise, og vi skal i teateret igen. Okay. På Nørrebro. Ja. Tak. Hvor skal du ikke med? Er du ikke med, Bo? Skål. Bare vi er virkelig lidt... Ja da. Sagma, hvad er det? Er der noget godt ved den her tur? Hvad er det godt ved den? Okay, hygger du dig? Okay. Hvad synes I om skuespillet i går? Det var langt, men det var faktisk ret sjovt. Ja. Hvorfor? Hvad var der sjovt ved det? Ja. Hvad siger du? Ja, hvad var det? Var det nemt nok at forstå et stykke?
sang. Ismand med sin stang. Dagen i gang. Tag over kysten. De sidste lette piger, trætte piger, tag og kys dele fra mig. Jeg synes, at dagen netop ender så kønt. On the right is a rather well-known one. It is the Royal Residence for men from Castle. It is the place where the Queen and the Prince were buried. The church in the background is called Marble Church. It was finished building in 1880 and is one of the biggest domes in Europe. Pavianer op til højre, og nogle af de få rester, som er tilbage, er det gamle Christiansborg Slot fra 1745, som brændte ned kun 50 år senere. With a Christopher marble bridge in front of us to the pavilions on the right hand side are just some of the parts that are left of the old Christiansborg Castle. It was built in 1745 and burned down only 50 years later. Lad dem leve, Olsen, Madsen, Pedersen og Sørensen. De må leve for mig med hvem de vil hos Jørgensen. Synes kone har dit knæs med venstre svar. Det kun har. Tag og hils dem alle fra mig. Og må din kvinde kan undgå sin forrige mand. Ja, for vand. Tag og kys dem alle fra mig. Der er for mig nogle besværlige ting. Kys i hinanden, det er kærlighed til. Hvad folk de laver sammen, det er kun fryd og gam. Ja og am. Tag og kys dem alle fra mig. Tag til det Københavnen taler om. Der er vel 30, der er lidt raballer. Deres livskald er at være notit til BT. Tænk hvis de faldt fra, gå ved hvad byen så blev til. Sådan folk med virkeligt navn bærer hele København, ja sikkert savn. Tag og hils de 30 fra mig. Må byen standset bræt, hvis disse navne dræt fra en nat. Hils dem alle kærligt fra mig. Se hvad turisten ser. Forleden dag gik jeg en tur ude på Nørrebro og tænkte, eksisterer det virkelig endnu? Men drengene nede på Blågårds Plads, dem du ved nok, de er jo et spil, og ikke andet klare glas. Jeg kom til søen med min blanke vand, og så et andet sted i land. Med et kul på syd i alt. Jeg selv betjente mit vandtalt.
Nå, okay. Okidoki. Hvad så? Hvad skal I morgen? Shoppe. Og så skal vi se Rundetårn, nordisk film. Ja. Og så skal vi bare shoppe. Ja. Så skal vi hjem. Ja. Okay. Tak. Og så er der SAS Hotel. Her ven. Jeg kunne grine. Alt med måden nord på hatten. Masser af succes, og det, som hører til. Masser af fede spotlights. Fra job til job. Koncert uden stop. Iskolde garderober. Autografer og sceneskab. Med om natten, når lyset brænder ud, og alt bliver stille, er du vinder en masse halvt. Er det din morgenmad? Nej. Nå, du har spist morgenmad? Ja, heldigvis. Tak skal vi have. Han spillede Nikolaj. Nej. Jeg føler mig, som jeg aldrig har følt før. Jeg føler glæde, jeg føler solen skinner. Er det nordisk film, der gør det? Nordisk film. Brian nåede 16 billeder i sekundet, og hvis han drejede hurtigere end det, ville hvad der så ske med skuespillerne inde i filmen. Hvad gjorde de? De begyndte at bevæge sig i slow motion. Og hvis han drejede for langsomt, hvad så? Så begyndte de at løbe for stærkt. Så hvis de sidder og ser en gammel stumfilm, hvor de løber unaturligt hurtigt lige pludselig i filmen, så er det måske fordi kæmpermanden her har fået gummiarm, så er det træs. Det kunne tænkes. Ham, der stiftede Nordisk Film, han hedder Ole Olsen, og hvis I gerne vil have en idé om, hvordan det ser ud, skal I kigge over hjørnet, så har vi en hvid statue af ham, den her skaldede mand. Han blev født i 1863 op i Nordsjælland og i en meget fattig familie. Oles far drak alt for meget, og forældrene endte desværre på fattiggården, for de har ikke altid råd til at købe aftensmad hos Ole og hans søster. Ole, han blev smidt ud af skolen i en alder af 7 år, og så blev han sat til at passe lærernes køer i stedet for. Han begyndte at stjæle i en alder af 9 år, og han røg på et drengehjem i sine teenageår, så det gik ikke så godt for Ole alt sammen. Han løb væk fra det her Danmark, ikke begyndt at producere film nu, så Ole han viste film fra England og Frankrig, og han synes ærligt talt, det er noget værre bras. Så han tænker, det kan jeg gøre bedre, det kan Danmark da gøre bedre. Så i 1906, der finder han en mose herude i Valby, og her placerer han nordisk film. Så hvis I synes, at han er ujævn at gå herude på asfalten, så fordi der engang har ligget en mose nede under jer. Forstå mig ret, og læg mærke til min tale. I de senere Olsenbanden-film, også selvom at Olsenbanden faktisk først kommer 3 år efter den her fredefilm. Hvad var det, fanden er direktøragent? Vi tæller den animerede film med. Denne her film, den skiller sig væsentligt ud, fordi resterende 13 Olsenbanden-film. Der er ikke særlig nok danskere, der faktisk har set den her første Olsenbanden-film. Omkring det her årstal, faktisk 1969, hvor vi helt præcis, der bliver porno faket i Danmark. Og det bærer den her film rigtig meget præg af, så allerede her. Det er selvfølgelig sine 2 venner igen, plus noget, som er meget, meget mærkeligt. Ja, kan I mærke til det? Benny og
her vurderer Danmark. Prøv igen at kigge til højre for mig. Tæt med mig og skulle styre på siden. Der står hendes kørestol faktisk. Det er den, I ser op på skærmen også. Vi tager lige et klip af hende, som er meget bred her. Kunne jeg bare smage dig? Sie, das Gebracht für mich. Meine Mutter will den Pfann. Bitte. Meine Mutter hat immer diese weggenommen. Hvor mange af jer har set Matador? Ikke så mange. Jamen, så vil jeg komme ind på det. Skilder! Nej! Jeg vil ikke mere! Jeg vil ikke! Ja. Det bliver ikke med. Ude for Roskilde cirka en halv time fra, og der lukker han dem ud. Han ville gerne skabe en illusion i denne her film om, at vi var i Afrikas jungle. I 1907, der kunne vi... Ja, vi er i Afrikas jungle her, også bedre kendt som Ordrup Krat, der stikker en plante ud i midten, som Ola har sat her midt i bøgeskoven. Herren ud. Ja, nu har vi jo hørt om gammel tid. Nu går vi over til moderne tid, så velkommen til Live på Bremen. Det I ser her bag ved mig. Er nogen af jer, der ser det fredag aften? Ja, sådan her ser det altså ud i virkeligheden. Det kan godt blive lidt overraskende, når man ser den her halv, det ser sådan her ud. Men det gør det altså. Og publikum, de sidder på de her sæder, hvor I sidder nu. Og så kører det altså live fredag aften. Hovedscenen er heroppe bagved. Nu er de selvfølgelig lige kørt alting rundt, så det lige står rodet. Men normalt står den her grønne scene faktisk over i det der hjørne derovre. Så hovedscenen er deroppe, og så har vi nyhederne sådan cirka der. Vi må desværre ikke gå ind i kulisserne overhovedet. Vi må kun stå her udefra og se på det. Men det er jo også i orden. Og så laver vi priseinviteret her på program. Så forhåbentlig kan vi gå ind og se lidt på de her scener om det. I gamle dage, der kunne man godt finde på at lave tv-serier og filmscener inde i sådan et studie som det her. Det gør man altså ikke rigtig i dag. Vi laver faktisk slet ikke tv-serier mere på noget. Viser jeg bare lige de her 3 kulisser, og så går vi udenfor, og så taler jeg om det her sted udendørs, så vi skal lige holde på arbejder herinde. Vi laver natholdet her, vi laver verden ifølge Snake derovre, og så laver vi simpelthen priseinviterer. I kan se køkken, der gemmer sig lige derovre bag det hele, derovre i hjørnet. Der gemmer sig lige køkken bag de her tæpper. Men jeg synes, det vi skal gøre, det er, at vi går ud, og så snakker jeg om det derude, så I kan lige blive et minut, bare lige kigge på kulisserne, så I ved det. I tager billeder. Så har vi det. Person, jeg ved ikke, om I har set det, hvor det er, der står til TV-køkken, og skiftes til at konkurrere med 5 personer, om man kan lave det bedste ret. Og så går de sådan hjem, sådan tidlig efterdag, så kommer Snake ind, så sidder han der fra 14 til 17 og laver sit program, så går han hjem, så kommer natholdet ind fra 17 til 20 cirka, og filmer. Der er ikke et publikum på natholdet mere, det var der i gang med det, så kører man lige på bænken ind, som du så før, og så sidder der sådan 30 mennesker der. Men det er der faktisk ikke mere, så nu kører det helt alene, og jeg kan tænke ud. This is my life. This is my time. Just show me the lights and I go there. Det der, vi ser derhenne på, det er jo... Give me the wine. Det er ikke en af de helt gamle gavlmalerier. Bitter and sweet. And a little bit of bread. That's all I need. No, I don't want the gold from Xanadu. I think I'll leave it all to you. Oh, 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 this is my life, and I don't care.
This is my street. Are you restless feet? Carry me on to anywhere. Take the fear, take it away, and give me some hope for one more day. I saw a ghost